Hej, mit navn er Joanne. Jeg står her på Joanne Woods Kosmetologskole, hvor vi bruger mange forskellige produkter til vores behandlinger. Et af de produkter, vi bruger rigtig meget, er voks, og voks er et rent helvede at få af gulvet. Vi har prøvet en masse forskellige produkter fra diverse producenter for at fjerne voks fra gulvet, men der er ingen, der virker, og de efterlader ovenikøbet en fedtet overflade, som ikke er særlig godt for hverken sundheden eller sikkerheden. Men så støtter vi ved et tilfælde på dette Multisolve, der kan fjerne voks på rekordtid, og så efterlader det ikke en fedtet overflade. Det klip, du skal se, overdriver måske en lille smule med hensyn til, hvordan voks bliver spildt, men det er blot for at vise, hvor godt produktet i virkeligheden er.